vores Sumo-brødre 1, der laver morgengymnastik. Og Sumo-brødre 2, der laver morgengymnastik i forlystelsesparken. Vi lavede et lille interview med vores 2 morgengymnastik-fede mennesker. Vi startede med morgengymnastik-fede menneske 1, Karoline. Så morgengymnastik-fede menneske 2, Jonas. Jonas, hvordan er det at være morgengymnastik-gymnast, hvor du laver morgengymnastik, men ved, at du er rigtig fed? Det er fedt, fordi man tjener mange penge og får motion, og man kommer på tv. Og det er fedt. Okay, hvad synes du om det? Altså, det er jo sådan lidt sammen. Okay. Og meget sådan almindeligt, og så er der slik, ambulervoks og slikkepind og blyant og sådan. Men hvis jeg så går om bagved, der sidder der nogle mennesker, der har været med i filmen. Så er der lige lidt fod, kasseapparat, lidt vand, telefoner, Oline, som er Pokémon-fortæller, og vores kære morgengymnast Karoline, og et helt normalt menneske, der går rundt i Tivoli Ida. Her er koen, koen med de 2 mennesker, fordelen, Sofie, og bagdelen, Cecilie. Hvad har du at sige til at være bagdel? Det er ikke sjovt. Jeg får ondt i ryggen. Okay, er det sjovt at være fordel, Sofie? Ja, for så skal jeg slæve med hende. Ja, du bestemmer også, hvor jeg skal gå her. Må vi se jer gå? Ja. Og bare lige info, vi har selv lavet Må jeg lige rette på jeres hale? Sådan der. Så sidder halen rigtigt. Du slår mig. Det er sådan, at her er Frederiksborg og tidsmaskinen, som vi bruger i filmen. Tidsmaskinen bruger vi, da han rejser i tiden, altså til 2016, og Frederiksborg bruger vi i starten af filmen. Alle tingene som Frederiksborg, tidsmaskinen, kokostyme, maskotkostyme og slikbutikken har vi selvfølgelig selv lavet.